så velkommen til video. Ja, let's go, man. Okay, hvad så alle sammen? Nu har vi alle de her frække æber her, ikke? Vi har Laus, vi har Fizzy, vi har Katrine, Silas og Leon. Alle sammen kom indenfor her, ikke? Og vi leger tag. Sætter til 10. Bare løb med jer, bare løb med jer. Ja, det ved jeg. Så. 1, 2, 8, 9, 10. Nu kommer jeg. Nu kommer jeg. Nej! Man kan jo ikke løbe på det her rundt. Jeg fik Laus. Hvor er du? Det var kæmpe. Ej, det er ikke lige, hvordan det skete. Det er 3 minutter. Der er ikke nogen her. Hjælp mig lige. Hjælp mig lige. Hvor slår du? Silas! Er det ikke Silas? Er det Silas? Jeg ved ikke, hvor mange personer der er gået ind. Flere end jeg har fingre. Ej. Nej, de kommer der. Ned. Okay, der. Kom så lige om. Altså, hvordan kommer vi ud herfra? Kan jeg åbne døren til jer? Det ved. Godt klaret. High five. High five. Løb! Godt klaret, mand. Kom så, vi skal. Laurits, kom. Oh my god, man. Nej. Hvem er det, der gør så store? Ja, du var bare lige en af dem, der kom til at Nej! Okay, Tag det andre. Nå! Kom her, Laus. Jeg var syg. Sådan. Der er lige om. Silas. Shit. Hvad sker der? Hallo? Vi er optaget. Shit. Nej. Nej. Luk hoveddøren. Kom, Silas. Vi er nødt til at lukke hoveddøren. Oh my god, de kommer. Kom nu, Silas. Okay, løb Laus. Undskyld, Silas. Jeg har en anden måde at komme ind på. Ja, okay. Men jeg Det tror ved jeg ikke, om den er hurtigere, fordi... Shit. Kan I høre mig? Kom nu. Der er i stedet fangelejr. Jeg er bare lidt lige meget lige nu. Silas. Kom her. Shit. Fang her. Man går op på vinduerne, så må man gerne blive stor til folk. Hej, blødmand. Hej. Blødmand. Ej, det var det sygt. Nej, det gør... Han er der! Laus! Han har ramt noget 2C. Hvor har han så? Han har ramt noget 2C. Nu er han klar igen. Shit. Løb. Vi tager ham nu. Så ham nu bare. Ej, kom on. Hvor er Vi tager ham. Sådan. Jeg burde have popcorn til det her. Det lægger ikke med. Nu kan jeg tage folk. Nå. Der var den første. Nå. De kom ned til det der lille fangested. Nej. Nej, du er stor. Nej. Ja. Jeg skal nok prøve at få det ud. Shit. Prøv lige. Næsten med det for at lukke. Der var der ikke en lov før, det start. Nej, vi kan åbne døren. Please. Nej. Kom on. Ja. Jeg tager den anden gang. Nej, døren er allerede åben. Hallo, nej, det er Ej! Hvem er taget? Sig det. Nej, Laus. Så går jeg lige siden af Laus. Shit. Nej. Nej. Gå, nej. Shit. Jeg ved godt, hvor han er. Nå. Hvis I kunne godt lide den her video, så giv den en like og subscribe. Og hvad har I lyst til at sige? Ja, let's go, Liam. Ja, subscribe alle sammen. Like og subscribe til hans kanal. Ja, præcis, mand. Like og subscribe.
Ja. Okay, kæft, mand. Det var godt.